Ukrudtsbekæmpelse i majs er jo højaktuelt. Især er der mange, der overvejer redrensning i år og fremadrettet, fordi at vi skal have lagt noget græsfrø ud i de her majsmarker som efterafgrøder. Og en ukrudtsstrategi, det kunne jo være at fortsætte med at køre med 2 gange kemi først, og så lave en tredje ukrudtshavning, hvor vi så lægger græsfrø ud. En anden strategi kunne være, især i marker, hvor vi har forholdsvis nemt bekæmpelige arter og ikke ret mange af dem, at man kun sprøjter 1 gang, måske strækker sprøjtningen en lille smule første gang, og så prøver at køre anden gang med en redrensning, hvor vi lægger de her frø ud. På den her måde, der sparer vi selvfølgelig noget kemi, og vi sparer noget kørsel. Ja, her ser vi så et område af marken, hvor jeg vil sige, at det vil være et passende ukrudtstryk, hvor ukrudtsplanterne er ikke blevet alt for store, og vi vil have god mulighed for at bekæmpe dem med vores redrensning. Så er det her ukrudtstryk det, man forventer i sin mark, så vil man med fordel kunne nøjes med 1 gang ukrudtssprøjtning, og så efterfølgende 1 gang redrensning. Og udfordringen, det er helt klart her, at vi prøver at gøre os klart, hvad det er for nogle ukrudtsarter, vi har i marken. Og har vi for eksempel melder eller mange snærlepilurt, bynke og andre svært bekæmpelige arter, så skal man nok fortsat satse på 2 gange sprøjtning, og så eventuelt bruge ukrudtshavningen som en tredje ben i sprøjtningen. Her står vi lige midt i en plet, hvor man kan sige, at det her vil nok ikke være en mark, der vil egne sig til at blive bekæmpet 1 gang med kemi og 1 gang med redrensning, fordi at vores pilurter de bliver simpelthen for store her. Vi står her med en pilurt på godt 10 cm højde, og den vil være meget svær at bekæmpe med en redrensning alene nu. Så i sådan en mark, hvis det her er niveauet, så vil vi anbefale 2 gange sprøjtning, og så eventuelt en redrensning til sidst. Men har man let bekæmpelige arter, og har man måske kun få bynke, få pilurt, så kan man godt overveje at nøjes med 1 sprøjtning, og derefter en ukrudtshavning. Og det er faktisk sådan en mark, vi står i her, hvor der er kørt med 30 gram majster, 0,4 liter Kalisto og 0,2 liter Starane, hvor vi har strukket sprøjtningen første gang 2-3 dage. Ja, her står vi så i en hjørne eller en kant af marken, hvor vi har grå bynke. Og det er jo en af dem, vi ved, vi ikke kan bekæmpe med redrensning. I hvert fald ikke, når vi kommer så sent, som vi gør her. Her vil en 2-delt strategi med noget Kalisto være løsningen, og så kan vi eventuelt komme en tredje gang med noget redrensning til sidst. Men det er klart langs skel, det er jo der, vi får vores rodukrudt indenfra. Og der vil vi nok have svært ved at helt få den tilfredsstillende effekt med kun 1 gang sprøjtning og 1 gang redrensning. Det vil jeg jo nok også sige, at det er ikke det, vi skal sprøjte hele marken efter, at vi ikke er tilfreds med den yderste meter. Man skal hele tiden vurdere, hvad største del af marken den kan bekæmpes med, og så er det, vi skal tage udgangspunkt i. God råd, det er jo, at man kender sin besøgstid. Som altid i majs, så er det vigtigt at komme ret tidigt, fordi vi har svært ved at bekæmpe de arter, der i hvert fald nogle af arterne, når de bliver for store. Og derfor skal man jo især holde øje med bynke og pilurt og storkenæb.